Grundregler for bilkørsel. Vi har nu gennemgået de generelle risikoforhold, og inden vi begynder på de første manøvrer på vej, skal vi se på grundreglerne for bilkørsel. Vi starter med at slå fast, hvor færdselsloven gælder. Færdselsloven om bilkørsel gælder på alle offentlige og private veje, og på alle de steder, hvor der i øvrigt er almindelig færdsel. Biler må normalt kun køre på den del af vejen, der er bestemt for biler og motorcykler og registreringspligtige knallerter. Anvisning for kørsel. Du skal rette dig efter de anvisninger for kørslen, som gives ved færdselstavler, lyssignaler samt kørebanestriber med videre. Gule kørebanestriber bruges til midlertidige reguleringer, f.eks. ved vejarbejde, og skal respekteres forud for eventuelle hvide striber. Du skal rette dig efter politiets anvisninger forud for alt andet. Også selvom færdselstavler, kørebanestriber og færdselssignaler viser noget andet. Vi gennemgår lige politiets tegn. Står betjenten således, betyder det stop. Kør aldrig frem imod betjentens ryg eller bryst. Rækker betjenten armen i vejret som her, skal krydset ryddes, og det betyder derfor stop for alle færdselsretninger. Når betjenten står med siden til som her, må du køre frem langs hans arme. Færdselstavler kan inddeles i forskellige grupper. En trekantet tavle med spidsen opad er en advarselstavle. Den advarer om en fare 100-150 meter forud. En rund tavle med rød kant er en forbudstavle. En rund blå tavle er en påbudstavle. Og en firkantet tavle som denne er en oplysningstavle. Her er nogle af de grundlæggende tavler, som du skal kende. Indkørsel forbudt. Kørsel forbudt i begge retninger. Blind vej. Ensrettet færdsel. Motorkøretøj, traktor, motorredskab og registreringspligtig knallert forbudt. Undertavle, der angiver, at hovedtavlen kun gælder for henholdsvis bestemte færdselsarter eller tilstødende vej. Grundregler for færdslen. Man skal altid køre hensynsfuldt og agtpågiven, så der ikke opstår fare eller forvoldes skade eller ulempe for andre, og således at færdslen ikke unødigt hindres eller forstyrres. Man skal også vise hensyn over for dem, der bor eller opholder sig ved vejen. Og man skal vise et særligt hensyn over for børn, skolepatruljer, ældre mennesker og handicappede. Du er til fare, hvis du kører på en sådan måde, at der er nærliggende mulighed for sammenstød eller anden ulykke. Du er til ulempe, hvis du kører uden at være til fare for andre, men hvor du kommer i vejen for en anden trafikant og derved tvinger denne til at give plads, vige til siden eller holde tilbage. Ved igangsætning, vognbaneskift og ved standsning eller pludselig nedsættelse af hastigheden, er det ikke altid muligt helt at undgå at komme i vejen for andre, og det er derfor tilladt at være til en mindre ulempe, hvis det er nødvendigt i disse manøvrer. Når det er nødvendigt for at advare om en fare, skal du gøre andre opmærksom på faren ved kortvarig brug af hornet eller ved at blinke med forlygterne. Brug af hornet i andre tilfælde er forbudt. Ved kørsel uden for lygtetændingstiden skal du køre med nærlys. I stedet for nærlys kan du også bruge et særligt kørelys eller tågeforlys.
Man skal holde tilbage eller give plads for grupper af børn, der er under opsyn af en leder, forsvaret eller redningsberedskabets kolonner, ligetog og andre sluttede optog. Man skal i god tid holde vejen åben og om nødvendigt standse for køretøjer, der er under udrykning. En bil må med eller uden læs ikke være længere end 12 meter, bredere end 2,55 og højere end 4 meter. Bilens vægt må med personer, bagage eller andet læs ikke overstige den tilladte totalvægt, som er anført i registreringsattesten til bilen. Passagerer må ikke medtages i et sådant antal eller være anbragt på en sådan måde, at der kan opstå fare for dem eller andre. Føreren og passagerer skal anvende sikkerhedsselen. Børn fra 3 til 6 år kan i stedet for sikkerhedssele anvende barnestol eller andet godkendt sikkerhedsudstyr tilpasset barnets højde og vægt. Børn under 3 år skal i stedet for sikkerhedssele anvende barnestol eller andet godkendt sikkerhedsudstyr. Børn under 3 år skal anvende siddepladser forsynet med sikkerhedssele i kombination med tilpasset sikkerhedsudstyr. Nye biler skal være forsynet med advarselsmærkning mod bagudvendte barnestole ved sæder, bortset fra førersædet, hvor der er monteret airbag. Det er førerens ansvar, at passagerer under 15 år anvender sikkerhedssele eller andet sikkerhedsudstyr. Gods skal være anbragt, så det ikke dækker blinklys, lygter og nummerplader, og så det ikke støjer unødigt. Det må ikke slæbe hen over jorden eller falde ned på vejen, eller på anden måde være til hindring eller fare for færdslen. I de tilfælde, hvor transporten af bagage og gods bag på bilen dækker for en eller flere påbudte lygter, reflekser eller lignende, skal der anbringes en lygtepump bag godset. Såfremt bilens nummerplade tildækkes, skal der anvendes en tredje nummerplade. Der skal være anbragt således, at den uden vanskeligheder kan aflæses. Gods, der rager mere end 15 cm ud over siderne, 1 meter ud over bilens forreste eller bagerste ende, skal afmærkes med klud eller på anden tydelig måde. Ved erhvervsmæssig transport skal godset afmærkes med en hvid cylinder. Cylinderen skal være forsynet med 2 røde refleksbånd. I lygtetændingstiden skal godset, uanset privat eller erhvervsmæssig transport, afmærkes med nævnte cylinder samt rødt lys bagud og hvidt lys fremad. Man må ikke hænge slæder, trækvogne eller lignende efter en bil. Og man må ikke under kørslen trække en person på ski, skøjter, rulleskøjter eller lignende. Der må til en bil højst kobles et påhængskøretøj, og kun så frem bilen er godkendt til det. Ved motorstop, uheld eller lignende, på et sted, hvor standsning og parkering er forbudt, skal man snarest muligt flytte bilen væk fra stedet. Og på motorveje så vidt muligt helt væk fra kørebanen. Hvis bilen er til fare eller ulempe for færdslen, skal man straks opsætte en advarselstrekant. Mindst 50 meter før bilen på almindelige veje, og mindst 100 meter før bilen på motorveje. Man kan derudover også anvende havariblinket. I forbindelse med uventet kødannelse
eller anden umiddelbart fare på motorvej, samt veje uden for tættere bebygget område, kan man, og man skal på motorveje, anvende havariblinket for at henlede andre trafikanters opmærksomhed på faren. Ved motorstop eller lignende på en jernbaneoverkørsel eller på anden overkørsel med spor, skal man så godt man kan advare lokomotivføreren om faren. Det er tilladt at bruge en bil til at slæbe et havareret køretøj på bestemte betingelser. Slæbningen skal ske ved hjælp af et solidt tov, en stangforbindelse eller lignende. Og det skal ske således, at afstanden mellem køretøjerne må højst være 4 meter. Og er afstanden over 2 meter, skal tovet tydeligt afmærkes. Det slæbte køretøj skal føres af en person, der har kørekort til køretøjet, og hastigheden må højst være 30 km i timen. De første manøvrer på vej. Du er nu nået så langt, at vi skal begynde på de mere konkrete manøvrer. Og herfra skal den teoretiske og praktiske del samordnes. Det vil sige, at efter denne teorilektion skal du ud og gennemkøre de samme manøvrer med din kørelærer. Og vi starter derfor meget naturligt med igangsætning fra vejkant. Når du skal udføre en manøvre, skal du altid gøre dig klart, hvad der er af risikoforhold ved udførelsen af manøvren. Ulykker ved igangsætning er næsten udelukket med bagfrakommende, især andre bilister, men også tohjulede trafikanter. Vær derfor altid særlig opmærksom på bagfrakommende ved igangsætning. Ved igangsætning skal du være særlig opmærksom på. Orienter dig grundigt bagud, og husk, at det ikke er nok at se i spejlene, da der også kan være bagfrakommende skjult i de blinde vinkler. Bedøm om bagfrakommendes afstand og hastighed gør det muligt for dig at sætte i gang, uden at være til fare eller unødvendig ulempe for andre. Skal du under igangsætningen over i de modkørendes bane, skal du naturligvis også være særlig opmærksom på modkørende. Når du skal sætte i gang fra vejkanten, skal du gøre således. Giv tegn, når du kan se, der er fri bane til igangsætning. Sæt blødt i gang, og sæt hastigheden op, så de bagfrakommende ikke skal nedsætte deres hastighed. Når du skal sætte i gang fra vejkanten, er der nogle risikoforhold, du skal være særlig opmærksom på. Mangelfuld orientering bagud og manglende kontrol af de blinde vinkler. Forkert bedømmelse af bagfrakommendes afstand og hastighed. Risiko for motorstop ved igangsætning, især med kold motor. Snæver manøvreplads, der kræver, at du har opmærksomheden på flere ting på én gang. Nedsat vejgreb med risiko for hjulspind. Placering under ligeudkørsel. I Danmark har vi højre kørsel, hvilket betyder, at vi kører i højre side af vejen, og at du som hovedregel skal vælge den bane længst til højre, der går i den retning, som du gerne vil i. For at du kan rette dig efter vejvæsenet og politiets anvisninger, skal du lære de forskellige afmærkninger at kende. Kantlinjer. En fuldt optrukken kantlinje afgrænser den del af kørebanen, du skal bruge. En smal kantlinje ligger helt ude i vejens kant, og der er derfor ikke plads til fodgængere eller cyklister til højre for linjen. En bred kantlinje ligger et stykke fra vejens kant, og der er derfor plads til eventuelle cyklister eller fodgængere til højre for linjen. Er det en særlig bane, er pladsen til højre for linjen reserveret til en særlig trafiktype, vil det være markeret. Det kan være en cykelsti,
så vil det være markeret med et cykelsymbol, som dette her, eller være markeret med denne tavle. Det kan også være en busbane, og så vil der være skrevet bus i banen, som her. Er der til højre for linjen markeret, at det er forbeholdt en særlig trafiktype, må du ikke overskride linjen. Er der derimod ikke noget, der markerer, at det er en særlig bane, som her, er det tilladt at overskride en bred, fuldt optrukken kantlinje i 4 situationer. Ved overhaling af venstresvingende køretøj højre om, ved ind- og udkørsel fra vejen, eller hvis du af en eller anden grund kører særligt langsomt og skal hjælpe bagfrakommende med at overhale dig, og som det sidste ved standsning og parkering. Både brede og smalle kantlinjer kan også være punkteret. En punkteret kantlinje må du overskride, hvis det i øvrigt er tilladt i forhold til færdselsreglerne. Kører du for eksempel i et krybespor, skal du køre under en angiven mindstehastighed, for at det er tilladt at overskride den punkterede kantlinje. På midten af vejen findes der ofte linjer, der kan hjælpe dig med din placering. Vognbanelinjer, som er en kort linje med et langt mellemrum til den næste stribe, viser dig grænsen mellem vognbanerne. Kør ikke oven på striben, men placer dig i midten af vognbanen. Linjen må overskrides, hvis forholdene ellers tillader det. Varslingslinjer er en lang linje med et kort mellemrum til den næste. Den forvarsler, at der lidt længere fremme kommer en spærrelinje, eller at der er generelt dårlige oversigtsforhold. Linjen må gerne overskrides, men da der er en risiko, skal det kun gøres, hvis det er nødvendigt og kun kortvarigt. Spærrelinjer er en fuldt optrukken linje. Linjen må ikke overskrides, heller ikke ved ind- og udkørsel fra en vej. Dog kan der naturligvis være særlige forhold, hvor du kan være nødt til at overskride en spærrelinje for overhovedet at kunne komme videre. For eksempel en ulovligt parkeret bil, der spærrer din bane, eller ved vejarbejde. Ved krydsning af en spærrelinje i en sådan situation skal du udvise stor forsigtighed. Spærreflader må du ikke køre eller standse på. Spærreflader skal du passere til den side, hvor skraveringen peger fremad. Færdselstavler, der har betydning ved placering. Påbudt passage angiver, at du skal køre forbi tavlen til den side, pilen peger. Valgfri passage angiver, at du selv må vælge, til hvilken side du vil køre forbi tavlen. Krybespor angiver, at du skal køre ind i krybesporet, hvis du kører langsommere end den hastighed, der er anført på tavlen, og at du skal forlade krybesporet, hvis du kører hurtigere end den anførte hastighed. Hældeanlæg og lignende skal du som hovedregel køre forbi til højre, med mindre andet angivet ved afmærkning eller vejen er ensrettet. Under ligeudkørsel skal du gøre således. Som hovedregel placer dig i højre vognbanen og kun bruge venstre vognbanen til eventuel overhaling eller forbikørsel. Placer dig så langt til højre som muligt i forhold til eventuelle cyklister, fodgængere, knallertkørere og parkerede køretøjer. Træk til højre på smalle veje før bakketoppe eller uoverskuelige vejsving. Hastighed. Vi har hastighedsbegrænsninger overalt i Danmark. Og vi har nogle generelle hastigheder. Inden for tættere bebygget område er den generelle hastighed 50 km i timen. Uden for tættere bebygget område er den generelle hastighed 80 km i timen. På motorvej er den generelle hastighed
130 km i timen. Ved en generel hastighed skal du forstå, at det er den hastighed, der er gældende, hvis der ikke er nogen færdselstavler, der angiver en anden lokal hastighedsbegrænsning. Men husk, det vigtigste er altid, at du tilpasser hastigheden til forholdene. Og her skal du være særlig opmærksom på vejsving og bakker, der nedsætter oversigten, så du ikke kan se eventuelle hindringer forude. Her skal du nedsætte hastigheden, således at du vil kunne nå at standse foran enhver tænkelig hindring. Skarpe vejsving med nedsat oversigt og nedsat vejgreb. Her skal du igen tilpasse hastigheden til fremsynet, men også til svingets skarphed. Jernbaneoverskæringer er også farlige steder, der kræver, at du flytter foden til bremsen og orienterer dig til begge sider, før du kører over en jernbaneoverskæring. Kørebanebelægning med ringe friktion og dermed med nedsat vejgreb. Nedsat vejgreb på grund af vejrforholdene, f.eks. is, sne, vand eller fedtet føre. Nedsat fremsyn på grund af vejrforholdene, det kan f.eks. være tåge, blænding fra sol, kraftig regn og eventuelt sne. Færdselstavler om hastighedsbegrænsninger. Lokal hastighedsbegrænsning angiver den højst tilladte hastighed på strækningen. Ophør af lokal hastighedsbegrænsning. Ophør af forbud, hastighedsbegrænsning og eventuelle overhalingsforbud. Tættere bebygget område angiver, at nu gælder den generelle hastighedsbegrænsning på 50 km i timen, da du kører ind i tættere bebygget område. Ophør af tættere bebygget område angiver blandt andet ophør af den generelle hastighed på 50 km i timen. Nu gælder den generelle hastighed på 80 km i timen, med mindre tavler angiver en lokal hastighedsbegrænsning. Færdselstavler vedrørende kørebanens overflade. Glat vej advarer om, at kørebanen kan være unormalt glat. Årsagen skal angives ved en undertavle. Ujævn vej advarer om farlige ujævnheder i kørebanen. Løse sten advarer om særlig fare for stenslag. Ved møde med andre køretøjer nedsæt hastigheden til ca. 40 km i timen. Farlig rabat. Årsagen er angivet på undertavle. Det kan fx være blød rabat eller høj kant. Bump angiver, at der er hastighedsdæmpende bump forude. Område med fartdæmpning angiver, at du nu kører ind i et område, hvor der er fartdæmpende foranstaltninger. Ophør af område med fartdæmpning. Færdselstavler vedrørende vejens forløb. Vejsving advarer om henholdsvis farlig vejsving til højre, farlig vejsving til venstre og flere følgende vejsving. Hastighedsangivelse angiver den hastighed, hvormed vejsvinget kan gennemkøres. Den anbefalede hastighed. Stejl nedkørsel. Stejl stigning. Indsnævret vej advarer om, at vejen bliver smallere forud. Færdselstavler vedrørende jernbaneoverkørsler. Jernbaneoverkørsel uden bomme advarer om jernbaneoverkørsel uden bomme forud. Jernbaneoverkørsel med bomme advarer om jernbaneoverkørsel med bomme forud. Stop angiver, at kørende skal stoppe før passage af jernbanesporet. Afstandsmærker angiver afstanden til jernbaneoverskæringen. Krydsmærke for enkeltsporet jernbaneoverskæring opsættes umiddelbart før jernbaneoverskæringen.
krydsmærke for flersporet jernbaneoverskæring. Færdselstavler vedrørende andre farer. Fodgængerfelt advarer om et fodgængerfelt forude. Lyssignal advarer om et lyssignal forude. Anvendes for eksempel, hvor lyssignalet vanskeligt kan ses. Stenskred advarer om stenskred, angiver, at der kan være fare for nedfaldende sten på kørebanen. Sidevind advarer om kraftig sidevind, der kan slå bilen ud af kurs, især ved høje hastigheder. Anden fare advarer om en fare, hvor farens art angives på undertavlen. Fodgængerfelt er en oplysningstavle og anbringes ved selve fodgængerfeltet. Oplukkelig bro advarer om en oplukkelig bro forude. Havnekaj advarer om en havnekaj forude. For at du kan tilpasse hastigheden efter forholdene, skal du bedømme hastigheden efter synsindtryk fra vejen, fornemmelser af vibrationer for bilen og lydindtryk fra motoren, vindsus og dækstøj. Tjek de umiddelbart fartindtryk ved et hurtigt blik på speedometeret. Orienter dig hele tiden om kørebanestriber og færdselstavler, der advarer om vejsving, hastighedsbegrænsninger, jernbaneoverkørsler eller andre forhold, der har betydning for din hastighed. Sådan skal du betjene bilen i forhold til hastigheden. Tilpas hastigheden til den højst sikre og lovlige hastighed på strækningen, herunder skift glidende til et passende gear. Du skal holde hastigheden nogenlunde jævnt ved behersket brug af speederen. Tilpas hastigheden således, at du har fuld herredømme over bilen, og således, at du kan standse bilen inden for den strækning, du kan overskue og foran enhver tænkelig hindring. Ved kørsel på bakker skal du sætte hastigheden passende ned før en uoverskuelig bakketop. Skifte til et lavere gear op ad bakken, hvis der er langsomt kørende foran, eller hvis motoren anstrenges. Benyt eventuelt krybespor, hvis du ikke kan holde den påbudte mindste hastighed. Hold en jævn hastighed ned ad bakke ved at lette trykket på speederen, eventuelt skift til et lavere gear eller brems let med mellemrum, men undlad vedvarende bremsning over en længere strækning. Ved kørsel i sving skal du vælge et passende gear før et vejsving, således at du ikke skal skifte gear midt i svinget. Gearet skal vælges efter svingets skarphed og oversigt. Gennemkør svinget med en konstant hastighed, det vil sige uden hverken at accelerere eller bremse. Du skal så accelerere let ved udkørslen af svinget, samtidig med at bilen rettes op. Ved jernbaneoverkørsel forude skal du nedsætte hastigheden før jernbaneoverkørslen og flytte foden til bremsen, således at du kan nå at standse før jernbaneoverkørslen, hvis tog nærmer sig. Du skal standse ved stoplinje eller i betryggende afstand før krydsmærket, blinklys eller bum, hvis et tog nærmer sig, eller hvis blinksignalet er tændt, bommene sænkes, eller du på anden måde advarer om et tog kommer. Vognbaneskift og sammenfletning. Når du er ude at køre, vil du komme ud for at skulle foretage både vognbaneskift og sammenfletning i mange forskellige situationer. For eksempel når et antal vognbaner formindskes, din bane er spærret af en parkeret bil eller lignende, eller ved tilkørselsbaner. Og her gælder enten reglen for sammenfletning eller reglen for vognbaneskift. Forskellen på de to regler er, ved en sammenfletning har begge parter pligt til at vise gensidig hensyn
over for hinanden. Det vil sige, at begge parter har lige rettigheder og pligter. Den, der er længst fremme, skal køre først. Ved et vognbaneskift er det derimod den, der skal skifte fra den ene bane til den anden, der har det fulde ansvar. Og man må kun skifte bane, hvis man ikke er til fare eller unødvendig ulempe for andre. Når du skal udføre et vognbaneskift eller en sammenfletning, skal du være særlig opmærksom på. Bagfra kommende, så du skal altid orientere dig bagud ved hjælp af spejlene. Men husk også at tjekke de blinde vinkler ved at dreje hovedet. Når du skal udføre et vognbaneskift, skal du gøre således. Begynd at orientere dig i god tid før manøvren, så den kan foregå så glidende som muligt. Se over skulderen og i spejlene, men husk også, der er mulige hindringer forude. Bedøm, hvornår du kan foretage et vognbaneskift, uden at være til fare eller unødvendig ulempe. Giv tegn med blinklyset i god tid, hvis det vil være til vejledning for andre. På motorvej skal du dog altid give tegn med blinklyset ved et vognbaneskift. Udfør manøvren på så kort en strækning som muligt, og placer dig så i midten af den nye bane. Når du skal udføre en sammenfletning, skal du gøre sådan. Begynd din orientering i så god tid, at manøvren kan foregå så glidende som muligt. Afpas hastigheden til de kørende, du vil flette sammen med. Pile for vognbaneskift angiver, at man snarest skal skifte til den vognbane, pilene peger imod. Vognbanelinjer ført helt igennem til det sted, hvor antallet af vognbaner formindskes, understreger, at her gælder reglen for vognbaneskift. Det vil sige, man må kun skifte vognbane, hvis det kan gøres uden at du er til fare eller unødig ulempe. Vognbanelinjer, der er afbrudt et stykke før stedet, hvor antallet af vognbaner formindskes, understreger, at her gælder reglen for sammenfletning. Det vil sige, man skal tilpasse hastigheden til de kørende i vognbanen ved siden af, og udnytte et passende stort ophold til at flette ind. De kørende i vognbanen ved siden af skal hjælpe dem, der vil flette ind, ved for eksempel at ændre hastighed og dermed skaffe plads. Færdselstavler. Indsnævret vej advarer om, at vejen bliver smallere og længere fremme, og at det kan blive nødvendigt at skifte bane. Denne tavle angiver, at vognbaneantallet reduceres, og at du skal køre efter reglen for sammenfletning. Denne tavle angiver, at antallet af vognbaner reduceres, og at du skal køre efter reglen for vognbaneskift. Krybespor. Ved udkørslen fra krybesporet gælder reglen for vognbaneskift. Sammenfletning angiver, at her gælder reglen for sammenfletning. Vending. Ulykker ved vending sker først og fremmest med bagfrakommende, især bilister, men også forholdsvis mange motorcykler. Men der sker også ulykker med modkørende, især bilister. Ved vending skal du være særlig opmærksom på, at det er lovligt at foretage en vending på stedet, at manøvrepladsen ikke er for snæver, at du ikke har valgt et manøvrested med utilstrækkelig udsyn, f.eks. foran en bakke eller et sving, at du ikke fejlbedømmer bagfrakommende og modkørendes hastighed eller afstand. Og bliv nu ikke utålmodig. Vent til du er sikker på, at du kan udføre manøvren uden at være til fare eller ulempe for andre.
Kørebanestriber, der har betydning ved vending. Spærrelinje. Den må ikke overskrides, heller ikke ved vending. Færdselstavler. Vending forbudt. Forbyder både uvending og trepunktsvending. Venstresving forbudt. Forbyder både venstresving og også vending.